Mens hele fodbold Danmark spændt holder vejret, trænes der på livet løs her i FC Lokomotiv. Desværre har klubben lukket adgang for pressen til selve træningen, men vi har fanget deres træner, Kenneth Brygge, for en kort bemærkning. Bare fyr løs. Okay, men Kenneth, hvordan er stemningen i truppen herop til sæsonstart? Den er skide god, mand. Ja. Der er ikke noget der. Ja. Vi står sammen om det her. Forstår du det? Jo, men så vidt jeg er orienteret, Kenneth, så er det vel et faktum, at der på nuværende tidspunkt ikke er nogen spillere på kontrakt endnu. Hvad fanden mener du? Hvorfor spørger du om det? Det er sgu da noget mærkeligt noget at spørge om. Jo, men man kan da godt sige, at det stadig er et faktum, at der... Der er sgu da masser af spillere på vej. Rødderne fra Nørrebro, bunderødderne fra Bellerhold, møgsvinene fra pladsen. Og når de kommer, så kan jeg godt sige, at det bliver bedst for dig selv, hvis du pakker dit skide kamera og ser at komme afsted i en fart. Du står meget tæt på nu. Og det gælder også dig. Skryd så! Er du med? Så er der bare luk røven, sådan kan det. Det tror jeg bliver rigtig spændende. Så stopper du!